Hej så, så er det tid til at være kreativ igen. Og den her gang vil jeg vise dig, hvordan du kan lave sådan et flot shoppingnet her, som vi kan lave alle mulige kreative figurer på med en helt simpel og meget særlig teknik. Så kom med og kig. Når du får dit shoppingnet, så ser det sådan her ud. En lille smart pakke, der ikke fylder mere end en pakke lomeletter. Så knapper du bare op. Tryk knap her. Og så folder du det ud. Og så har du dit shoppingnet. Og når du så ikke skal bruge det mere, så kan du bare lige folde det sammen igen. Så ruller du herop fra hanken. Ikke alt for bredt. Så kan du folde det for eksempel i 3 eller 4 derop til dig selv. Og så er det bare lige at tage trykknappen rundt om igen. Og så er den klar til at putte i tasken, lommen eller andet, og så kan du bruge den igen og igen, når du skal ud og handle. På den måde sparer du også lige på plastikposerne og er lidt miljøvenlig. Nu er jeg klar til at male mit shoppingnet. Hvis det nu er, at du gerne vil have jævnet nogle af de her folder lidt mere ud, så skyl dit shoppingnet op i noget vand. Og så hæng det til tørre i enten et tørreskab eller et andet sted, hvor der er noget varme. Med noget tyngde nede i bunden. Det kan være nogle sten, det kan være nogle store bloklys. Et eller andet, du lige har ved hånden. Og så lad det tørre sådan. Det gør lige, at de værste folder lige bliver trukket lidt ud. Pas på. Eller rettere sagt, jeg vil ikke anbefale dig at stryge. Det er nylon det her, så du risikerer, at stoffet ikke kan holde til det, og at strygejernet heller ikke kan holde til det. Så nøjes med at skylle op, og så noget tyngde i bunden. Jeg har lige lagt en plastikpose indeni her, sådan så at de to sider ikke klæber sammen, når vi nu begynder at male. Nu skal vi male, og den maling jeg bruger, det er tekstilkolor, som er beregnet til tekstiler. Og så har jeg taget to farver. Med vilje ikke brugt alt for mange nuancer, fordi hvis de flyder for meget sammen, så bliver det leverpostejsfarve til sidst, hvis du bruger for meget. Så cirka to farver, maks 3. Og jeg har blandet det op, sådan så jeg har 2/3 farve og 1/3 vand. Det kan du selv prøve dig lidt frem med. Det gør selvfølgelig, at hvis du har mere vand i, så bliver den jo mere flydende og levende. Så tager jeg en pensel nu og sætter lidt tilfældige klatter. Og nogle steder må der godt lige være lidt mere. Og det er ikke noget, der skal være vildt meget struktur på det her. Det er bare at lægge noget på. Ganske almindelige sugerør, som det der er i skuffen. Og så puster jeg mønstre nu. Og det her, det er en teknik, som er rigtig sjov. For alle, og børn vil elske det her, fordi det er så uforudsigeligt, og du kan ikke styre, hvordan mønstrene kommer til at se ud. Og det, der jo gør det sjovt, det er, når du så bruger flere farver, så kan du blæse dem ind i hinanden, så det giver nogle sjove effekter og nogle sjove mønstre. Bare lige være opmærksom på, hvis der kommer til at ligge nogle store søer af farve, så tager det altså lidt længere tid om at tørre. Så prøv at få det penslet rimelig godt ud, og så puster du bagefter. Du kan allerede nu se, hvordan farverne blander sig rigtig flot med hinanden. Og nu fortsætter jeg sådan egentlig bare med at lægge min maling på, stryge det lidt ud. Men som sagt, lad være med at tænke på motiver og mønstre nu, det kommer senere. Så lad ungerne boldre sig med og få det på i nogle lidt tilfældige klatter. Og så mor jeg med sugerøret. Det er en rigtig sjov og anderledes teknik. Nu er shoppingnettet tørt. Det tager cirka en dag, før det er overfladetørt. Og det tager cirka en uge, så har det fikseret sig selv, så det kan holde til at blive tørret af og eventuelt vasket. Du kan nemlig ikke strygefiksere det her, fordi det er nylon, som sagt. Så det fikserer sig selv efter en uges tid. Nu skal jeg så have fremhævet de fine mønstre og figurer, og hvad der nu ellers kan findes herinde, med en sort farve. Og til det, der har jeg sådan en plastikflaske her, med sådan en plastiktud her. Og jeg har en her, der er hældt farve i, og det er tekstilkolor, den sorte, jeg har brugt. Og jeg har prikket hul ned
i tuden, som du måske kan se, med en nål, så det bliver et ganske fint lille hul. Og det er vigtigt, hvis det er, at man gerne vil have en tynd, fin streg, at hullet ikke bliver meget større end det her. For ellers er det svært at styre farven, da den er rimelig flydende. Og når jeg nu går i gang, så skal jeg lige fortælle dig, hvordan du får en nogenlunde fin og tynd streg. Se, nu er det jo så, at man nærmest bruger samme teknik, som når man ligger og kigger skyer. Du kan finde dyr, du kan finde mennesker, du kan finde monstre, du kan finde alt muligt. Og det er jo et eller andet sted her, at fantasien den bare skal sætte ind, og så er det, man får en helt unik shoppingnet, som ikke ligner kammeraternes. Så nu går jeg i gang med at strege op her. Og så undervejs, så kan jeg finde de fine små. Nu prøver jeg lige at strege kanten op først. Og så tager vi figurerne undervejs, som de viser sig. Se, her er der en mand med en stor, høj hat. Og han har sommerfuglevinger på ryggen. Og her er der et ansigt. Øjne og sådan noget, det tager vi bagefter, fordi de skal fremhæves med hvid. Og det her, det skal foregå sådan rimelig hurtigt. Og hvis man synes, at stregen den bliver lidt utydelig, eller den bliver lidt, hvad hedder det, nusset, så tager man lige et stykke papir og lige tørrer enden her. Fordi man kan godt komme til at tvære farven ud på selve enden her. Så fortsætter jeg rundt her. Og hvis det nu er, at man ikke lige kan finde noget, mens man kører rundt, så prøv at lave det yderste her. Og så finde monstre og hvad der nu ellers er bagefter. Så her er der i hvert fald ordentlig gab på et monster her. Og den har stridthår, den her. Nu skal vi have lavet hvide øjne. Og til det bruger jeg noget, der hedder Textil Solid, som er beregnet til at kan dække på farvede overflader. Det er både farvet tekstil, men også som her malede overflader. Og jeg har puttet det i sådan en flaske her, ligesom jeg gjorde med den sorte før. Og nu skal jeg lige have fundet øjne og lavet øjne rundt omkring. Så der var et øje her i hvert fald på et monster. Og der er et her. Og der var et par her. Nu er den her færdig. Jeg har også nogle andre eksempler på, hvordan at de her shoppingnet kan komme til at se ud. Den her for eksempel, der er der brugt nogle meget længere strøg. Så hvis du har nogle børn, du skal arbejde med, som har lidt mindre hænder og er lidt i opstart med at lære at male og sådan noget, så kan du sagtens bruge længere strøg, sådan så du ikke behøver at fremhæve hver en detalje i de malede felter, du har fået lavet. Så det kan gøre sværere og lettere alt efter, hvem du arbejder med. Og de er jo lige så flotte, uanset hvem der laver dem.